Ja, for mig var det spulingsscenen, helt klart. Fordi jeg synes, den scene fortjente, at man ligesom gav den alt, hvad man kunne trække. Og selvom at håndjernene sad dårligt, så var det skidelig meget, fordi at det bragte et eller andet til bordet, som var en seriøsitet og noget dyrisk på en eller anden måde. Det er virkelig en af temaerne i den her film, det er ligesom det dyriske versus det civiliserede menneske. Mm. Altså det, der var enormt sjovt for mig i min karakter, det var, at jeg vidste, jeg kendte mine yderpunkter. Hvis jeg havde lyst til at være en løve i den her scene, inde i mit eget hoved, så var jeg det. Ja. Mm. Så på den måde er det, var der et kæmpe spilrum at boldre sig i.